Hvis du skal hen og lege med dit eget spørgsmål, ikke? Når du laver rustfri, ikke? Ja. Så skal du helt vildt. Hvor ellers springer det, sgu? Ja, snor sig og vrider sig. Ja. Det, den gør, den vrider den vej, det er det. Hvad du? Ja, hvad skal vi? Brug et hul til bagkassen. Fertelig. Så er vi klar. Han skal lidt gas på. Er vi tilfreds? Nej. Hvad? Hvorfor ikke det? Ikke så pænt det her, men hvad fanden? Jamen, det er varme og tænder og slummer hele tiden. Så du får mere varme på materialet. Det brænder lidt bedre i. Det er stillingsvejsning, det her der ved nu. Færdig! Hold nu! Lægger den ovenpå der. Eller lægger den ned under. Ja. Så lige holder den op, så tjekker den rundt hele. Sådan. Sæt han der.